was in the outside. When you say you needed me, I was looking at myself. I was blind, I could not see. Come on, come on. A boy tries hard to be a man. His mother takes him by his hand. He stops to think, he starts to cry. Oh, why? Walk away, walk away, I will walk away, walk away. I will follow. Walk away, walk away, I will walk away, walk away. I will follow. I was on the inside when the pool. Velkommen til 30-årskoncerten med De Herren. Vi skal her igennem en rejse med De Herren og deres musik med U2 igennem 3 årtier. Vi skal fejre Mono, Top, Lord Nelson og Hækken. Vi skal på en rejse igennem tiden. Vi er her i Royal Stage. Har sgu været masser af mennesker. Der er kun os og jer, der ser på. Det startede med 4 mennesker mødtes i en øvecontainer i København. Det var præcis den 1. marts 1991 kl. 20, der spillede de I Will Follow. Mit navn er Søren Søjt, jeg er fotograf, og så er jeg U2-fan. Min fotograflærling ville rigtig gerne have, at mester skulle opleve nogen, der kunne spille U2. Jeg var meget betænkelig, men 1. december 1993, der så jeg De Herren for første gang spille en julekoncert i Rock Amager. Bandet startede op med en helt fantastisk intro. Ned bag i lokalet kom forsangeren Mono, valsende i en mærkelig dragt, som lignede en nomadedragt. Og så havde han en lang mørk nissehue på med en julekugle, der lyste. Jeg var solgt lige med det samme. Det var sjovt, det var vildt, det var anderledes, og det var magisk. Det var ligesom at være med i et show, en mellemting mellem Troels Trier og Holiday on Ice. Lige siden har jeg været med på rejsen og fotograferet den. Der er en, der gerne vil sende en hilsen her. Fastelavn. De Herren er mit navn. Stort tillykke med de 30 år.
Fantastisk godt gået. Og tak for de mange kæmpe store nærværende oplevelser, I har givet mig og så mange andre. Jeg mødte jer jo første gang på Kælderdirk, jeg tror det var i 96, hvor jeg stod som en fattig kokkeelev og skulle tjene lidt ekstra til dagen og vejen og smurte sandwich på Café Kælderdirk, og I var et ungt og håbefuldt band. In the name of de herren. Vi ses derude. Peace.
90'erne var i 10 år, hvor der skete rigtig mange ting. Især også på musikscenen. De Herren var en del af den københavnske musikscene, og de havde fået taget rigtig godt fat. Esben, hvad var det for et 10 år, der skete der? Hvad skete der egentlig? Der var meget ironi. Ironi? Sådan noget med, at Poul Kjøller var gud, og ja, man skulle helst ikke tage tingene for alvorligt. Så var man sådan lidt gammeldags i det. Og stand-up'en var der, og der det var kommer humor. Også frem, ja. Der var meget humor i... Sådan noget, du ved, at nogen fra Amager, I lugter lort. Den slags jokes var der meget af. Ja. Hvad skete der fra øvecontaineren til natkoncerter og så til Vega? Det var en stor udvikling, der skete i de år. Der skete vel det, at det gik fra en sjov idé til et eller andet med, der er gods i det her, til at det blev sådan et etableret projekt, ja, som vi jo så på et eller andet tidspunkt kom til at leve af. Vi har for eksempel nogle billeder her, hvor I spillede røven ud af bukserne. Bogstaveligt talt, fordi Morten havde klippet røven ud af sine bukser, for at vise, at I kunne spille røven ud af bukserne. Ja, ballerne ud af bukserne. Og hvad med dig? Du havde gitaren op under armen? Og... Ja, og sådan den der 80'ers slik krølle ned over hovedet havde jeg stadig. En anden tid. Og han havde persianerpels. Han ligner sådan en Black Panther-prædikant eller noget. Det kan jeg se. Og hvis vi tager det andet billede op, så kan vi se, altså... Det her, det er inden for 5 år, der er du skaldet, og det er Race Against the Machine, det er hardcore, det er Morten i sølvbukser. Ja, og det var sådan noget kroko-præget lak, og jeg tror, det var, jeg ved ikke, om det var den koncert, der var gang tidligere, hvor både jeg og bassisten, så havde vi sådan noget stridsgelé hår, og så i pausen, eller i første sæt, så i pausen, så blev vi kørt skaldet. Ja, det var... Altså, det, gav, breaket, det var, ja, det var virkelig et gennemsag. Ja, det var et sceneskift, der var der. Hvornår kom udviklingen fra amatørbanen til noget, I kunne leve af? Ja, jeg kan altså ikke lige huske det, men jeg tror, vi har levet af det i 25 år, cirka fra nu af. Eller tilbage fra nu. Ja. Det der husker jeg som 97 måske, eller sådan noget. Og okay, der var vi så nærmest gået profet på det tidspunkt. Ja. Tak. Tillykke med de 30 år, de herrer. Altid på. Stort tillykke med de 30 år. Fantastisk underhold. De herrer. Altid sjovt. Tillykke. Altid på. Super nice. Kun fede oplevelser. Super fede fester. Tillykke. 30 mere. We're not the same. We got to carry.
til Kissers Facebook-brevkasse. Jeg vil læse nogle historier op fra folk, som har skrevet om, hvad de har oplevet med de herrer de sidste mange år. Og den første, det er Dorte, som skriver. Så mødte I mig på Kælderdirk tilbage i 2011 i alt for høje sko, en stram kjole og en promille på 100. Det tror jeg så ikke, de herren har haft noget imod. Så er der Marie, som skriver, jeg oplevede jer første gang for 20 år siden et sted i Roskilde. Jeg husker stadig, at en af jer havde en t-shirt på, hvor der stod, jeg elsker også Lally Hoffmann. Men I har også altid haft den lidt mærkelig humor. Hej, mit navn er Bob, og jeg er tegner. Jeg har kendt de herren i hvert fald over 20 år, og min indgang til dem er, at jeg er rigtig gode venner med deres hoffotograf, Søren Søjt. Og på et tidspunkt bad han mig om at hjælpe, fordi de skulle lave en plakat med fire skaldede musikere, og der ingen af dem ligesom var parat til at tage skridtet og barbere deres hoved, hvilket jeg synes ville være noget af det nemmeste i verden. Men de valgte så den her badehætteløsning fra Lalandia, hvilket jo ikke ligner fire skaldede herrer. Så Søren bad mig om at kigge på det og se, om vi kunne lave et eller andet, om jeg kunne trylle lidt. Og det endte med at den her plakat til deres cover-bryllup. Og jeg synes jo egentlig, at resultatet er meget godt. En anden ting, vi lavede, det var Gorillaz, det her tegneserieband. Og der lavede jeg den her plakat til dem, hvor vi lavede dem som fire tegneseriefigurer. Også en sjov lille ting. Nu fylder de 30 år, hvilket er jo helt uforståeligt. Men jeg vil bare ønske kæmpe tillykke. Og hvis I har brug for en tegner, så ringer I sgu bare igen. Det var tider. Det var det, Søren. Vi skal snakke foto. Det skal vi. Ja. Og jeg skal faktisk snakke med dig, fordi det er dig, der har taget stort set alle vores billeder siden 1993 frem til i dag. Ja. Og hvad er det, Søren, der gør, at hvad er det, vi har lavet egentlig? Hvad har været vores udgangspunkt? Jamen, udgangspunktet har været, at vi skulle lave visuelle stopklodser. Vi skulle få folk til at undres. Vi skal tænke på, at vi var i en tid, hvor der ikke var alle de medier, der er i dag. Vi skulle ud og vise os i gadebilledet med vores billeder. Så det handlede om at få folk til at undre sig. Alle bands blev fotograferet i nedlagte fabrikker, så vi skulle ligesom gå en anden vej. Det gad vi ikke. Nej, vi gad vi ikke. Det gad vi fandme ikke. Vi skulle finde et andet udtryk og gå en anden vej. Ja. Jeg kan huske, vi faktisk på dronningens fødselsdag lavede en fotosession, hvor du var malet rød i hovedet, og vi havde nogle børn med i hvide laner og masker. Og så gik vi igennem Amalienborg, hvor alle folk stod og flagede, og de kiggede undrende på jer. Altså, så folk undrede sig. Altså, vi fik skabt nogle udtryk, der ikke fandtes. Ja, vores udgangspunkt har jo altid været stop making sense. Altså, jo værre, jo bedre. Ikke? Var det ikke ligesom, det var jo der i 90'erne, hvor vi kunne tillade os at lave absurde ting? Jo. Altså, og vi må godt sige, why? Altså, ja. Hvorfor sker det her? Ikke? Ja. Så vi havde en legeplads, og for mig har det været en kæmpe gave at få lov til at lege med jer, og få legepladsen til at udvikle til alle de her type billeder, vi har lavet. Og du har jo også været en gave for os, Søren, så vi kan jo takke hinanden, sådan set. Ja, ja. Men ja, det var en vild rejse at være med på, ja. Så tak. Selv tak. Kære de herre, herfra os i stuphuset i Støvring, skal I have et kæmpestort tillykke med jeres meget flotte jubilæum. I har jo spillet her hos os i en årrække, heldigvis. Det er hvert år i oktober, så skydes tartelettsæsonen faktisk i gang med jeres koncert. Hele byen den summer af glæde og forventning i dagene op, og dagen selvfølgelig op til I skal komme og fyre den af på scenen her i stuphuset. Og folk glæder sig til festen, og til de skal synge, og til de skal bare give gas og hygge sig og være sammen. Så det er en kæmpe stor fornøjelse for alle, når I gæster os her. Kan I have en rigtig god fejring her den 1. marts? Heart is a blue,
But you're not moving anywhere. You thought you'd found a friend to take you out of this place, as someone you can lend a hand in return for grace. This is a beautiful. Jeg tror, det var tilbage i 93. Mono, du kunne ikke huske teksten til Suropa og gik hen til mig. Jeg stod og sang med, og pludselig så lød min røst ud af højtalerne. Det var grænseoverskridende. Men de her er altså også grænsesøgende band, og nogle gange går de lige til grænsen, og nogle gange over grænsen. Men det er altid kærlig ment. Hej, jeg hedder Jesper Falkensten. Jeg er percussionist og har haft den store glæde at spille en række koncerter med de herren fra slut 90'erne og 10 år frem. Jeg husker specielt nogle helt fantastiske koncerter på Vega, hvor jeg blev blæst bagover af både bandet og publikums energi. Utroligt flot gennemførte koncerter med sjov indfald og vildt sceneshow. Mono, der bliver sænket ned fra loftet, og Harley Davidson motorcykler, der kører bandet ind på scenen. Kæmpespillere fra Ghana, dansere fra Den Kongelige Ballet og meget mere. Ikke så tit, man får den slags oplevelser på scenen. Udover Vega-koncerterne var jeg med på landevejen på In the Name of U2-koncerterne i 2008, hvor de herrenholdet blev udvidet med percussion, guitar og violin, klaver og ekstra meget scenelys. Jeg elsker den dedikation og opfindsomhed, energi og professionalisme, som de herrer står for. Og jeg er vild med de herrer i bandet, menneskene omkring dem og deres trofaste publikum. Jeg håber, I kommer til at fejre mange flere runde fødselsdage. Tillykke med fødselsdagen, de herrer. Nu er vi altså allerede nået frem til nullerne. Og hvad skete der i nullerne, Morten? Jamen, der røg vi jo op og blev 10 år gamle. 10 år gamle? 2001. Ja. Og så tænkte vi, der må vi gøre et eller andet. Ja.
Og der så udgiver vi en CD. Ja, vi havde udgivet en CD med egne numre, ja. Men det lukkede hurtigt, for det duede ikke. Så tænkte vi, må udgive en YouTube-CD med live musik, og det hed YouTube Plagiat im Koncerttid. Plagiat. Ja. Ja. Og den udgav vi simpelthen på vores 10-års fødselsdag. Ja. Og i forbindelse med en koncert i Storvega. Ja. Ja. Hvor vi nåede at spille 7 gange. Og der lavede vi så også i samme forbindelse en udstilling, hvor den var både i Storvega og i Huset Magstræde. Ja. Og der havde vi også kostymer med, ja, til den udstilling. Jamen, det er rigtigt, det er fuldstændig korrekt. Ja. Fuldstændig korrekt. Der havde vi for eksempel Gulerods Yetin, ja, som stammer jo fra en koncert i Skanderborg Festival, som det hed dengang. Ja. I 98, tror jeg. Ja. Den står der, det havde jeg på. Det er simpelthen Og et Star Wars-tema. Tilbage i 97, også på Skanderborg, det var 20-agtig torsdag. Ja. Der står det der setup derovre, som er en en dragt syd i badeforhæng fra IKEA, gennemsigtig badeforhæng med frugter på. Ja. Og det var godt, det dukkede. Det dukkede rigeligt. Ja, det dukkede simpelthen. Når du fik varme, så drøbede vandet ned. Ja, det dukkede, ja. Jeg ved, du er uddannet inden for dit felt. Ja. Har du selv syet nogle af dine dragter? Nej, det har jeg ikke. Du har folk til den, ja, slags det ting folk her. Til, lige præcis. Ja. Men der sker også det, at vi begynder at lave temaer på vores plakater, for eksempel. Kan du prøve at fortælle lidt om det, hvad der sker? Jamen, det er ligesom, vi tænkte, at hvert år skulle have et nyt tema på en eller anden måde. Og ja. en ny titel. Ny titel, samme indhold. Ja. Okay? Det samme produkt. Bare en ny titel. Ja. Og et nyt billede. Det var, ja, det var princippet i det. Ja. Det her, det var det første billede, vi havde tilbage, som kørte fra 91 til 98, tror jeg. Ja. Og så begyndte vi stille og roligt at bytte ud, som I kan se her, i plakater med Start Making Sense. Det var egentlig bare en omdøbning af Stop Making Sense, som har været vores princip for dag 1. Ja. Og så har vi noget YouTube Weltklasse og noget YouTube Åbenbaringer og At Night at YouTube. Hvis man kigger bagved, så kan man se, så er der en masse. Der er her, der er 4 eksempler på YouTube Much og derovre YouTube The Force, og vi kan blive ved. Ja. Det galt bare om at finde på en ny titel hvert år. Altså, vi skabte jo nogle plakater. Nu for eksempel den med de skaldede her, som Bob snakkede om. Ja. Altså, jeg har set en mand stoppe på cykel på jagtvejen for at stå og se på en plakat. Så er det jo fordi, at der er noget, han gerne vil vide. Jamen, jeg har selv stoppet på cykel på jagtvejen. Du selv stoppet på cykel. Måske dig, jeg så. Det kunne være det. Det kan godt være det. Nå, men tak for det. Selv tak. Efter en gasolin teaterkoncert på Avenue T i oktober 95, tror jeg det var, der kom vi ud fra teatersalen, og så hørte vi I Still Haven't Found What I'm Looking For. Og det var live YouTube. Jeg tænkte, det kan sgu ikke passe. Men musikken kom fra Kælderdirk. Og der gik vi så ind, og så vi det fedeste liveband. Og de spillede YouTube-musik som et yndlingsband. Det var fuldstændig forrygende. Og vi lyttede til dem og var helt vildt begejstrede. Og så tænkte jeg, jeg må have dem til min fødselsdag til at komme og spille til december. Og derfor gik jeg op og snakkede med forsangeren, og de ville gerne komme og spille. Hvor Morten, han sang en fødselsdagssang for mig over Mysterious Ways, iført sort badehætte og raksokker. Jeg fik dem så til at komme til min 50-års fødselsdag, og lige så til min 60-års fødselsdag. Og jeg skal selvfølgelig også have dem til at komme til min 70-års fødselsdag om 5 år. Men jeg vil bare sige tillykke til det fedeste, top-tjekkede liveband, De Herren, mit husorkester, Even Better Than The Real Thing. Tonight, but my heart is where
always been. Set is somewhere in between. Give me one more chance. Let me be a singer tonight. You're the real thing. You're the real thing. Drenge, det er kun et par år siden, her på torvet til himmelske dage. Helt fantastisk. Som altid skønt at arbejde sammen med jer, de herren. Stort tillykke med 30-års fødselsdagen til alle fire. Til Morten og til Esben og til Klaas og til Ulrik. Vi har haft det her samarbejde i mange år. Jeg hedder Jens Mosgaard Nielsen og er præst her ved kirken heroppe bagved, Herning Kirke. Og sammen med Mads Valberg Sørensen har vi jo efterhånden lavet kæmpe store projekter sammen. Fra begyndelsen i 2005 herinde i Herning Kirke, og over Viborg Domkirke, og i Herning Kirke igen, og med Gospel The Life, og nu senest på, til himmelske dage på torvet. Sjovt, professionelt, hjertevarmt, dejligt og bæredygtigt er det at møde jer, gutter. I har gjort noget for mig, for os, for Herning. Tusind tak for det, og vi glæder os til, at vi ses igen. De herren har haft to trommeslager tidligere. Den ene var kassemanden, og den anden var von Hinden. Men i 2006 fik de herren en ny trommeslager, og det var dig, Ulrik. Det er rigtigt. Hvordan var det at komme ind i et hårdt arbejdende orkester som de herren? Jamen altså, jeg vidste jo ikke helt, hvad jeg gik ind til. Nej. Som vi har hørt tidligere her, så har de herren jo altid haft et visuelt udtryk, ja. Helt fra starten af. Så det, de var meget... det har du set ude på spillestederne, har du set det? Præcis. De var meget også synlige i gadebilledet med plakater osv. Så jeg vidste jo godt, hvad de herren var. Ja. Men jeg havde ikke hørt dem spille. Nej, det havde jeg ikke.
Men min søster, hun havde været på Skanderborg Festival en gang i, det må være nullerne, eller, tror jeg. Ja. Hvor jeg så, da hun kom hjem, og så spurgte jeg så, nå, hvad så du så? Så du dem? Nej, hun synes ikke rigtigt, de store navne, der havde ikke rigtig været noget, men hun havde set De Herren, og det havde faktisk været den bedste oplevelse. Og der var jeg også sådan lidt, nå, det lyder mærkeligt, at man tager på festival for at høre et kopiband. Men jeg fandt jo selv ud af, hvorfor. Ja. Senere. Klaas, hvordan var det for dig at få, ja, eller for jer at få Ulrik ind i orkestret? Var det, det var jo fantastisk. Altså, vi kunne tilbyde et fast arbejde, så vi havde 10 trommeslag på prøve, som alle sammen var konservatorisk uddannet og så videre. Og vi andre tre, vi er jo bare tre glade amatører. Ja. Så det var fantastisk at få en fantastisk trommeslager ind der. Havde Ulrik en anden stil, eller hvordan? Ja, han var sådan mere rocket end de tidligere, synes jeg. Altså, så det var fedt. Så det tilførte De Herren noget andet? Ja, det synes jeg. Ja. Men det var i den samme periode, eller jeg tror det var i 2005, der startede med kirkekoncerter, og i 2006, der tog det virkelig fart. Altså, hvordan var det at skifte spillested ud til kirker? Eller ikke skifte det ud, men få kirkerne ind over? Jamen, der skulle vi begynde at tænke over, altså fra at spille festivaler og så videre, hvor det var stor lyd, og skulle man til at nedskalere lyden. Ja. Og, men så fandt vi også ud af, at det fungerede egentlig også meget fint med YouTube sange at nedskalere det. Ulrik han spillede på Kron, som han gjorde på det allerførste nummer i dag, og jeg har slet ikke nogen forstærker eller noget, fordi... Ja. Så man kan spille YouTube stort og småt? Ja. Ja, og man kan sige, at det åbnede også lidt op for YouTubes repertoire, at vi kunne spille nogle lidt andre sange, end vi plejede. Nå, okay. Ja. Og de folk, som kom til koncerterne, det var, altså hvis det var nogen, der havde set os før, så var de jo stadigvæk, så var det et nyt udtryk, de så. Ja. Og så var der også nogen, som ikke havde set os før, som så... Konfirmander. Så også, ikke? Altså, præcis, de unge. Ja, som jo ikke var født i 91. Ja. Nyfødte og nyfødte. Ja, nå. Men jeg vil lige prøve at komme med et citat. Per Vipskov, som er provst på Nørrebro, har holdt en række koncerter med De Herren. Og han siger, Jesus K. siger, du er Peter, og på den klippesten vil jeg bygge min kirke. På engelsk hedder klippesten rock, og klippesten blev rullet væk fra hulen, hvor Jesus var begravet, altså roll. Så derfor er kirken rock and roll. Er det sandt, at kirken blev rock and roll? Ja, altså selvom vi er nedskalerede, så synes jeg stadig, der er rock and roll i kirken. Der, så. Ja. Tak. Henning skriver, min første koncert var en kirkekoncert, hvor jeg skulle på Det Lille Hus inden koncerten. Og kirketjeneren han sendte mig over i sognehuset, lige ind midt i jeres omklædning. Jeg tror ikke, du er den eneste, der har prøvet det. We don't need love.
but to lift you up and sing whatever song you wanted me to. I gave you back my voice from this world. Disse. Jeg spiller egentlig bas, men nu i dag, der synes jeg, gitaren er på sin plads. De skønneste herrer i dag jo hyldes skal. Jeg takker dem så gerne, jeg indgik i deres valg. De skulle bruge en lydmand, og det blev altså mig. Fra land til land vi rejste, gæren var på vej. Bosnien, Afghanistan, Libanon og Struer, Kirgisistan og lidt Dubai. Det var noget af en tur. Ja. Yeah. Tillykke med jubilæet, drenge. Tusind tak for jeres skønne venskab, og for alle de mange tusind timer, vi har rejst sammen. Og ikke mindst, husk på, I er ikke bare de her, I er de her. Peace out! Ja, I har været på et utal af mange rejser, og mange af de rejser har også været for militæret. Så I har lavet en masse koncerter for soldater. I har været i Kosovo, Bosnien, Kirgisistan, Libanon, Afghanistan og Thule i Grønland. Hvad er det for nogle oplevelser, I har haft, når I har været afsted på den slags ture? Det er det her med, at hankønsprocenten i publikum lige pludselig er eksploderet. Og så er det her med, at de må kun drikke, officielt set i hvert fald, 2 genstande eller 3 genstande. Ja. Og så er det her med, at det ovenikøbet er noget med, at der har lige været et angreb af en eller anden intern inde i lejren, så alle skal være bevæbnet hele tiden. Så der står for os, faktisk i publikum foran os med hver en et skarpladt våben. Så er det, man siger, gutter, i dag der spiller vi altså ikke fejl. Det er anderledes. Ja, det er sgu lidt specielt. Ja. Men det er et kig ind i en verden, som man ellers ikke vil se. Ja. Nogle steder, man ellers ikke vil komme hen. Ja. Hvad er din oplevelse, Morten? Også, at når vi spiser, når der ligger sådan en bunke af våben i messehallen der, der spiser man altså op. Ja. Det gør man. Ja. Og så jeg synes jeg, man har oplevet, at de danske soldater kan noget helt specielt i forhold til for eksempel amerikanske soldater. Ja. Danske soldater er fantastisk dygtige til at kommunikere. De er gode til at lytte. Ja.
det er amerikanske soldater ikke helt på samme måde. Nej. De er sådan mere, de kommer og sætter en lejr op på en halv time, og så kører vi, ikke? Ja. Så, ellers så gør I, som vi siger. Så, men så danske soldater er virkelig dygtige. Ulrik, har du nogle særlige oplevelser? Jamen, jeg har en oplevelse fra Libanon, hvor vi ligesom fik at vide, at vi skulle begrænse os med bagage og udstyr. Så jeg fik at vide, at jeg ikke kunne tage mit trommesæt med. Okay, det var svært. Ja, men så fandt jeg ud af, at der var noget, der hed en caron, som kunne lyde som et helt trommesæt. Så var det jo faktisk bare spørgsmål om at få lavet en flight case, så den kunne komme med flyet. Så lykkedes det på den måde. Ja, og det fungerede faktisk fint. Og vi bruger den jo. Ja, i dag har vi jo brugt den også. Ikke? Ja. Hvem dig, Claes? Har du noget? Jamen altså, det er også vigtigt at have papirerne i orden. Der var en gang, at Morten og mig, vi kom til at smide vores, vores ID-kort væk. Og så blev Kabul, vi altså... I Kabul? I Kabul, altså inde i basen der. Og det skal man ikke. Så blev vi grounded, så fik vi at vide, at I bliver her. Og så der var vi så en tre timer, eller en halv dag, eller et eller andet. Men så, så vi så pornobilleder på en amerikansk soldats hjemme, fotografier der. Ja, så det er under andre restriktioner. Vi har jo også lavet foto, når vi har været afsted på den slags ture, og hvor vi ligesom også har udnyttet de locations, eller sådan. Så jeg synes, vi har lavet mange sjove billeder der. Ja, altså den her til venstre, den er fra Thule, hvor vi kalder det Thule-toppies. Så vi ligesom udnyttede de der situationer, vi har været i, ikke? På den måde. Så man kan sige på mange måder, I har spillet... Ja, og den der, den er fra Afghanistan, fra Kabul. Der er et beautycenter, hvor at der er nogen, der kan sørge for at lave ens negle og klippe ens hår. Så det er en meget syret oplevelse, vi har været ude i, når vi er på de der ture. Ikke? Så man kan sige, at I har spillet for Gud og hver mand, og også soldater. Så tak. Carino fortæller, jeg kunne fortælle så mange anekdoter, men vil hellere fortælle, at det er blevet til 127 koncerter over de sidste knap 10 år. Fie har et minde fra Egeskov Slot i 2017, og så troede folk, at de skulle til siddende koncert. Det fungerede ikke for de herrer. Op med jer. Et kæmpestort tillykke til Morten Mark og de herrer med 30 år. Jeg hedder Terje, og jeg er fra Torvhallerne i Vejle. Og over 20 år i træk har vi den sidste fredag før jul haft en kæmpe fest med de herrer. Det er noget, mange, mange vejlenser har haft som tradition at komme i Torvhallerne i vores store koncertsal på 3. sal og give den fuld gas sidste fredag før jul. Hvor mange af dem, der er opvokset i Vejle by, kommer tilbage og skal holde jul og vælger lige at tage den her koncert med og møde de gamle venner. 2020, der lykkes det ikke. Men jeg er sikker på, at vi den sidste fredag før jul her i 2021 skal have et ordentligt skrald med de herrer igen. Vi glæder os, og endnu en gang stort tillykke. Can't live with or without you.
without you I can't live with all without you. Ja, så klarede vi den, Kasper. Så sidder vi her, Søren. Jeg sidder her med Kasper Grøn. Og Kasper Grøn, han har, ja, han har arbejdet mange år med de herrens produktioner. Et utal af mange produktioner. Du har været handyman, roadie og webmaster. Hvordan kom du i gang med alt det? Jamen, jeg lærte jo dem at kende inde i pumpehuset ved midnatskoncerterne. Og jeg havde en bil, og du derfor havde en bil. Så kom jeg simpelthen i gang med at køre for dem. Det er sådan noget, nogle drenge, de har bare brug for en bil. Så ja, kom du det er jo helt fantastisk. Ja. Ja. Så har det udviklet til, at du har lavet webmasterarbejde. Det kom jo på, og man kan sige, at vi har bygget på stille og roligt, ja, fra at det var en hjemmeside med en skråstreg i Herren, et fint lille sted, til i dag at have Facebook, Instagram, Twitter og frem for alt, som vi også er på i aften, YouTube. På YouTube, det er, ja, det nye. Ja. Det er simpelthen det nye. Så det er helt tilbage fra den gang, hvor at det var helt nyt, at man havde en hjemmeside. Altså, jeg havde jo ikke engang e-mailadresse dengang. Altså, så det var jo helt nyt dengang. Jeg havde heller ikke en computer. Jeg måtte jo sidde ude i byen, ja, og lave hjemmesiden, ja, men tiden er skiftet. Så sidder der med bogen. Det var De Herren, bogen, hvor det var 20 års jubilæum. Det var nemlig for 10 år siden, ja, 20 års jubilæum. Der var det en bog, ja, man kan sige. I dag, der laver vi jo festen via, ja, YouTube. Men det var en dejlig fortælling, blandt andet med en masse af dine fine billeder. Ja. Så ja, det var helt fantastisk. Ja, vi har fejret dem i mange årtier. Ja. Det har vi, og vi, ja, har elsket dem. De er jo nogle fantastiske mennesker. Ja. En familie for os alle sammen, og har givet os så mange gode oplevelser. Virkelig nogle gode venner, en god, ja, familie. En god familie. Ja. Så det er blevet familieforhold, du har fået simpelthen til. Du har både bil og familie. Det er fantastisk. Ja. Ja. Nå. Men der kommer Carsten med en kage, kan jeg se. Ja, men dog. Og der er lys i. Det er jo vildt. Fantastisk. Det er Carsten Larsen, som huser os her i dag på Royal Stage. Du skal have tusind tak. Du har også lagt lokaler til De Herrens Liv. Ja, det har jeg, og det er jo rigtig sjovt, at jeg har fulgt dem i alle år. De startede jo faktisk ude i Kanal København i studierne, hvor Morten han arbejdede, og så spurgte han, kan vi ikke låne lokalerne om aftenen, fordi vi skal øve lidt. Og så har jeg fulgt dem lige siden. Fantastisk. Jeg tænker på, om vi må gemme kagen tilbage efter, så vi lige kan stå et øjeblik. Det kan du tro. Tak, Carsten. Vi skal til at runde af. Festen skal til at slutte, og når Danmark åbner igen, så er De Herren ude på landevejen. Den næste koncert bliver deres bedste nogensinde. Så tak til venner, kolleger, til spillesteder og til koncertarrangører. Tak til kirkerne, backstagefolk, lydfolk, lysfolk, gæstemusikere, hjælpere, radio, tv, fotografer og booker. Og tak til Royal Stage og Carsten Larsen og det fantastiske mennesker på den her produktion. Pas på hinanden derude.
Kære de herre, stort tillykke med de 30 år til jer og til mig. For jeg har faktisk været med fra starten af, siden I spillede jeres første koncert i Sønderborg på First Floor. Og det er faktisk ved at være ret mange år siden nu, ikke? Og glæder mig helt vildt til, at vi måske ses i december igen i år på Sønderborg Hus her i Sønderborg. Hej og stort tillykke. I aften, de herren. Her er det Mr. Gold. Jeg vil bare sige tusind tak for jeres måde at være på. I har været soundtracket til min barndom, til min ungdom. Og derfor er det enormt berigende at have jer i mit hjerte, i mine ører og i mine øjne. Ha' et fantastisk fest! Tusind tak for alle de skønne koncerter, jeg har været med til. I giver mig altid så meget energi og håb og glæde og kærlighed og mega god musik. Tusind tak for alt vores samarbejde. Jeg elsker jer. Jeg tror godt, man kan være forelsket i band. Det er jeg i hvert fald. Vi glæder os til at se jer igen i stuehuset, og vi nyder de her hyggelige stunder, vi har med jer, både før, under og efter koncerterne. Stort tillykke med fødselsdagen. 30 år. Jeg har været med i 10. 127 koncerter. 1,05833. Jeg vil bare sige tusind tak for 30 år med party og fest. Det har været super hyggeligt. Og jeg håber virkelig, vi kommer til at se hinanden igen, når nu alt det her corona det er slut, så vi igen kan holde nogle koncerter. I var med på sidelinjen, da Jan fridede til mig under en koncert i Skagen. Stort. Det her Christians første koncert med jer var nærmest en fejl. Det endte med at blive en fantastisk fest. En ud af mange. Til sidst vil vi ønske jer kæmpe tillykke med jeres 30-års jubilæum. Vi glæder os til at se jer live. Tillykke! Stort tillykke! Kæmpe stort tillykke med 30-års jubilæum. I nu været en del af mit liv endnu, 10 år, her til september. Vi takker jer mange gange for jeres åbenhed, kærlighed til jeres fans og super gode musik. Send jer de varmeste takker for den specielle og perfekte dag, hvor I dag fylder 30 år. Tak for jer og et kæmpe stort hurra herfra. Se på vej. Stort tillykke med det 30 års jubilæum. Jeg har været så heldig, at jeg følger 29 år 18. Men nogle af dem, der så klar, det var den første, jeg så med jer, hvor I mødte op i gennemsigtig plastikpose. Så var jeg i Malmø med en kammerat, og vi var de eneste tilskuere, men I gennemførte koncerten. Det var en stor oplevelse, og respekt for, at I gjorde det. Stort tillykke med jeres 30 års fødselsdag. Jeg har mødt jer første gang tilbage i starten af 2000'erne. Det var en sand fornøjelse. Det var fede koncert, I lavede op på toget i Blåbus også. Rigtig stort tillykke med de 30 år endnu en gang, og keep on going. I dag er det de herrens fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. I sikkert jernegave for, som I har ønsket jer. Jo, med dejlig chokolade og kære til. Hej, hej.